Hvis du gerne vil lære, hvordan musik kan tage dine videoer til det næste niveau og øge dit salg og effekten af alt det video, du lægger op online, så skal du se med nu. Og senere her i videoen, der fortæller jeg dig, hvor du kan finde det her musik gratis. Musik er nemlig lig med følelser. Og det kan være ganske afgørende for dit salg om og hvordan du bruger det i dine videoer. For med den rette musik, så kan du guide og ganske enkelt være med til at styre, hvad dine kunder skal føle, når de ser dine videoer og dine reklamer. Musik har en bemærkelsesværdig evne til at påvirke vores følelser og skabe de her stemninger. Når du vælger den rigtige type musik til din video, så kan du altså være med til at bestemme seernes følelser og samtidig skabe en dybere forbindelse til dit budskab eller dit produkt. Tænk over, hvordan en spændingsfyldt melodi i en film kan skabe en følelse af netop spænding og fremdrift. Det samme kan den gøre for dit produkt. Og en mere beroligende melodi kan hjælpe seerne med at føle sig trygge ved at investere i det, du tilbyder. Det betyder også, at musik kan forstærke din videos budskab på en nogle gange subtil måde. Et kendt eksempel er videoerne fra Børnefonden, der fortæller en ulykkelig historie med henblik på at få dig til lommerne for at hjælpe til steder i verden, hvor børn ikke har det godt. Intet ondt ord om den sag. For eksempelets skyld kan man bare påpege, at der altid spiller en sørgelig eller trist musik i baggrunden for at forstærke det her budskab. Og jeg har aldrig hørt om, at folk stopper op og tænker, hey, prøv du at få mig til at føle noget specifikt? Så brug musik som en vigtig stemme i dine videoer og reklamer. Det kan jeg ikke sige højt nok. Du kan også vælge at bruge det samme stykke musik konsekvent i dine videoer eller dine reklamer, for det kan hjælpe med at skabe en genkendelig identitet for din kanal eller dit brand. Det kan opbygge loyalitet og tillid over tid, fordi dine kunder føler sig mere fortrolige med det, de allerede har en forbindelse til. Prøv en gang at høre det her nummer. Hvor er det fra? Lige præcis. Det vidste du godt. Og det her det er altså bare nogle af de fordele, der er ved at bruge musik. Og selv hvis du laver videoer ligesom mig her, hvor du snakker eller underviser eller lignende, så brug også musik. Det giver en mere helstøbt og professionel oplevelse, og det kan, hvis du ønsker det, give dine seere lige netop den følelse, du ønsker. Her til sidst har jeg nogle bud på tjenester, hvor du kan købe dig til musik, som du kan bruge i dine videoer. Det kunne fx være Premium Beat, Artlist, Epidemic Sound. Og som lovet, så er her en tjeneste, som rent faktisk anno 2023 kan bruges gratis. Hvis du blot følger deres anvisninger omkring at give credits til sitet og sammen du bruger. Det står alt sammen derinde. Hvis du gerne vil have flere tips og tricks, så tjek min video omkring storytelling ud, der hjælper dig i gang med netop det emne. Mit navn er Jannik Grønnemose. Tak for nu.